Jeg hedder Emma Rosenzweig, og jeg er studerende på Städelschule i Frankfurt, hvor jeg studerer film. Der er en film, som jeg gerne vil fremhæve, og som jeg gerne selv, som er et arrangement, jeg gerne selv vil tage ind og se. Og det er en film, der hedder Castaway Souls, som er en dansk instruktør, der har lavet, og den handler og foregår i det udrejsecenter, som hedder Sjælsmark, som ligger i Danmark, og som er et sted, som den danske regering har skabt for de flygtninge, som ikke har fået asyl i Danmark, til at simpelthen være et sted, som skal gøre livet miserabelt for dem, fordi at de af rigtig gode grunde ikke kan tage tilbage til, hvor de kommer fra. Og jeg synes, at det er en rigtig, rigtig vigtig dokumentar at gå ind og se. Og efterfølgende, efter dokumentaren, er der også en debat, som jeg synes, at det vil jeg bare opfordre alle til at gå ind og se. Det kommer jeg selv til at gøre. Så bevæger mig. Helt dammer. Så hvis man skal forestille sig det der med, at man har lukket øjne, og man vælger et eller andet tilfældigt, fordi det kan man bare gøre, alle filmene kommer helt sikkert til at give en et eller andet, så var der en film lige inden Castaway Souls, som hedder Cassandro de Exotico, som handler om en mexicansk wrestler, en mexicansk homoseksuel wrestler, hvilket er sådan en ret interessant vinkel, fordi det er en ret homofobisk et homofobisk miljø, han ligesom opererer i. Og jeg kiggede bare lige hurtigt på traileren, den så ret fantastisk ud. Jeg tror, den måske er filmet i sådan noget 16mm eller sådan noget. Og filmen så bare virkelig, virkelig rørende og smuk ud. Og sådan en meget, meget klassisk på en eller anden måde, det der dokumentarfilm kan, med at vise sådan en anderledes fortælling om en eller anden meget, meget speciel karakter, som man højst sandsynligt ikke ville møde selv. Og det er også bare for at give det der eksempel omkring, hvordan at lige over den film, du gerne vil se, er der en anden film, som du også kan se, og under den er der en film, du kan se. Der er ligesom alle de der film, og ligegyldigt hvad, så kom til at være god film. Den sidste film, som jeg lige fandt, som jeg tænkte, at jeg også godt kunne tænke mig at se, er så en animationsfilm delvist, og den hedder Little Germans, og den handler om noget helt andet. Den handler nemlig om de børn, som vokser op i det højere ekstremistiske miljø i Tyskland. Hvilket jo er sådan, det giver meget god mening, at filmen er animeret, fordi det er jo sådan en verden, som vi meget, meget sjældent får lov til at komme ind i, lige præcis de miljøer. Og en af de ting, som der jo meget er i forhold til politik nu til dags, er det der med, at verden er delt ret meget op. Det er ligesom to modpoler hele tiden. Og for mig at se, så er den pol, der hedder højere ekstremisme, en, man skal tage alvorligt, og som kræver en stemme, og som eller fortjener, at man skal i hvert fald kigge på nærmere på den. Og det tror jeg måske, den her film giver en mulighed for. Bagefter så jeg lige, at der var et foredrag af en professor i germansk historie fra Københavns Universitet, som, netop snakker om alle de her, alle de her retninger, der er, især i Tyskland, Reiburger og alle de her forskellige totalt nationalistiske bevægelser, som er sådan ret skræmmende på en eller anden måde, men som også på en eller anden måde nogle gange bliver sådan lidt neddysset, så på en eller anden måde er det også interessant, hvis man kan se lidt nærmere på dem. Det vil jeg rigtig gerne se ind og se, det arrangement.